ja, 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 ja. Men den del af det, det fylder faktisk ikke så meget. Var der en pumpe ved Nationalbanken? Der er ikke nogen pumpe. Okay. Jeg har taget den ind for aftenen. er der nogle gange en pumpe ved Nationalbanken? Ja, i hverdagstimerne er der en pumpe. Okay. Jeg har brugt den. Dejligt. Og så drengene. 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 Drengene. Så er der slagsejs. Jeg tror, det er nok. Det er fint. Det tror jeg er fint. Det skal også passe med vodka-form. Ja, det er rigtigt, ja. Det lyder rigtig fint. Men hvad skal der ske med dig? Det, der skal ske med mig, det er, at jeg skal finde en eller anden måde at blive lidt friskere på lige nu. Og hvad med på søndag? Hvad der skal ske med mig på søndag? Ja. Det er ikke til at sige helt specifikt. Jeg skal vågne op. Jeg skal være frisk. Hvorfor? Jamen, jeg tror, vi har snakket om. Jeg skal mødes med en vigtig person. Ja. Han eller hun gør. Hun gør.